Hej og velkommen til denne video. Vi skal lidt forskelligt i den her video, men det vigtigste vi skal, det er, at vi skal sige farvel til den her. Og så skal vi sige velkommen til den her, som jeg præsenterede kort i den forgangne video. Hvis du ikke har set den forgangne video, så handlede den om én ting, nemlig at jeg har besluttet mig for at skifte fra Apple-platformen til en Windows-platform. Og lad os bare få det ryddet af vejen med det samme. Jeg ved godt, at jeg fik sagt, at jeg ville gå fra Apple til PC, og det gjorde jeg, fordi jeg er sådan en populist, som jeg er. Jeg tænkte, det er den måde, det er nemmest at forklare for flest mennesker på. Men det er jo korrekt. Det er jo korrekt, at en Apple-computer er også en personlig computer, dermed en PC. Så jeg beklager. Det, jeg har tænkt mig at gøre, det er, at jeg har tænkt mig at bevæge mig fra Apple-platform og Apples styresystem til en computer, som har et Windows-styresystem. Så er det på plads. Men det vender vi tilbage til. For jeg har et par ting, som jeg godt kunne tænke mig at tale om i dag. Og det kan være, at du er den utålmodige type, og så skal du have lov til at spole. Når vi lige er færdige med den her intro her, så skal vi have en filosofisk snak om vores værktøjer og hvad de gør ved os. Og det er i virkeligheden det, jeg synes, der er mest spændende i den her video. Altså selvfølgelig glæder jeg mig helt vildt til at åbne den computer og hilse på den og se, hvad det er for noget. Ikke mindst, fordi jeg er ret sikker på, at den kan genvække noget af den teknologibegejstring, jeg på en eller anden måde har mistet i de sidste par år. Ligesom om, der er ikke helt så meget nyt, der bliver opfundet. Der er ikke helt så meget sjovt, der bliver opfundet. Det, der bliver opfundet, det er sådan mere optimeringer af det eksisterende. Jeg har en fornemmelse af, at den her computer er lidt mere end det. Jeg tænker, det er på linje med dengang, jeg fik det store, hvide og blå rumskib til jul fra Lego. Når vi er færdige med den filosofiske snak, så kunne jeg godt tænke mig at dvæle kort ved, hvorfor jeg siger farvel. Og hvorfor det er særligt af MacBook Pro 16, som slår de sidste søm i ligkisten for mig. Så kommer unboxingen, som jo formodentlig er det, du gider se. Så allerede nu kan du godt spole hen til den. Tiden, hvor den starter, står her. Du er for at høre, hvorfor og hvordan jeg har tænkt mig at skifte fra Apples platform til Windows. Siden jeg proklamerede, at det var min intention, så har jeg fået en del kommentarer. Og jeg for det første, utrolig søde, rare og kompetente kommentarer. For det andet, også et par spørgsmål. Og de spørgsmål kunne jeg godt tænke mig at adressere nu. Et spørgsmål, det har været, at jeg sad og snakkede om det her med penge. Sådan relativt kastede store beløb rundt. Sagde, at min gamle MacBook Pro her kostede 23.000 i den her konfiguration. Og så jeg på et tidspunkt havde eksperimenteret med en iMac Pro, som havde kostet 67.000 osv. Og det kan jeg godt forstå, det lyder som rigtig, rigtig mange penge. Og det er der et par stykker, der har reageret på og sagt, at det er urealistiske beløb. Men omvendt. Så tænker jeg også sådan, er det virkelig urealistisk? Altså hvis jeg har et 4K-projekt, der løber over næsten halvandet år, er det så urealistisk at bruge 67.000 kroner på en computer, som er bygget og designet til at løse netop den opgave? Man kunne også vende spørgsmålet på en anden måde. Hvis jeg talte op alt det værktøj, der ligger bag i en tømmerbil, så er jeg næsten sikker på, at der også lå for 23.000. Og sikkert også mere end det. Så når det nu er ens primære værktøj, så er det jo i virkeligheden ikke så mange penge. Og sådan en bliver afskrevet over 3 år. For det meste holder de 2,5, og så kommer de i gang med at bytte over. Og en ting, som har været helt usædvanligt god omkring Mac-økosystemet, det har været brugtpriserne. For eksempel, så, da jeg købte min første iMac, ikke at forveksle med iMac Pro'en, så købte jeg den af et firma, der var færdig med at producere en tv-serie for Discovery, hvor de havde haft nogle iMacs som primær klipcomputer. Jeg købte den for 10.000 kroner brugt, og så havde jeg den i 2,5 år, og så solgte jeg den for 7.500 kroner til en fastbilledfotograf, som gerne ville i gang med at arbejde inden for Macs økosystem. Så på den måde så har brugtpriserne jo været ekstremt gode. Og det er klart, at når man køber en ny computer, så tager man den der over kantstenen afgift, som der ligger i at bryde boksen og tage hul på computeren for første gang. Men på den anden side, hvis man kan have en computer, bruge en computer, være glad for den og sælge den til nogen, som så har tilsvarende behov på det tidspunkt og få måske typisk i hvert fald halvdelen, når det er sådan nogle computer som den her, retur igen, så er det jo ikke nogen stor investering. Så er der også nogen, som har kommenteret, ja, held og lykke med det.
Held og lykke med at skifte fra Apple til Windows. Jeg har lige fået min nye HP eller Dell computer fra firmaet, og det er bare det værste bras, jeg nogensinde har været udsat for. Og der må jeg bare sige, når vi sammenligner de her ting, så skal vi selvfølgelig sammenligne pris mod pris. Så det er klart, at der findes tonsvis af Windows-baserede PC'er derude, som ikke koster 23.000. Og dem kan man jo ikke sammenligne med noget, der koster 23.000. Så in all fairness, så bliver man nødt til at sige, okay, prislejet er prislejet, og så er det det, vi sammenligner. Som et lille kuriosum, så har jeg rendt rundt i Elgiganten og Power og lavet den der lille test, som man kan lave, hvor man går hen og så, og så lige trykker her. Sådan. For at mærke den såkaldte build quality, som virkelig bliver afsløret i, om computeren herinde i midten bare er sådan noget tyndt sjask, der bare sådan ryger ned som kviksand, eller om det i virkeligheden er en stabil og god fornemmelse. Og der er en del PC'er, som man nærmest bliver bange for, at man trykker hånden ned igennem. Ikke mere introsnak nu. Lad os tage den filosofiske snak. Du har garanteret hørt om Marshall McLuhan på et eller andet tidspunkt. Den her professor, som udforskede, hvad det er, medierne gør ved os, og hvad vi gør med medierne. Og mest berømt er selvfølgelig for den sætning, der hedder The medium is the message, som er sådan en powersætning, som rigtig mange mennesker, der har vokset op i den vestlige verden, på et eller andet tidspunkt er stødt på. Det kan være på en t-shirt, det kan være en forelæsning, det kan være på gymnasiet, det kan sågar være i en filmanalyse-time, hvor vi igen skal se Blumen. Essensen af The medium is the message handler om, at hver gang vi tager et nyt medie i brug, så giver det medier os nogle muligheder. Man kan sige, at Marshall McLuhan abonnerede på den idé, at alt teknologi og alt, hvad vi så at sige opfinder af teknologiske landvindinger, både de virtuelle og de fysiske, er forlængelser af os som mennesker. Der er sådan en berømt historie, som jeg stjæler fra en gut, jeg ikke kan huske, hvad hedder lige nu, men det står hernede, hvor man rangerer, hvor meget energi dyr bruger på at bevæge sig en mil. Og når man rangerer dyrene efter energiforbrug for at transportere sig en mil, så kommer kondoren ind som en absolut nummer et. Den bruger simpelthen så lidt energi, fordi den flyver afsted. Og mennesket kommer ind på en 30. plads, tror jeg. Fordi vi bruger relativt meget energi på at transportere os en mil. Men hvis nu vi giver mennesket en cykel, så bruger vi meget mindre energi, og så kommer vi ind langt foran kondoren, når det handler om energiforbrug i forhold til at transportere sig en mil. Og på den måde kan man sige, at cyklen er evnen til at forlænge menneskets muligheder og bruge meget mindre energi på den samme afstand. Og hvis vi skal fortsætte ned ad transportvejen, så lad os prøve at tage bilen for eksempel, som er vores evne til at bevæge os hurtigere og længere, end vi kunne med cyklen. Det har så den direkte konsekvens af alt, hvad der kommer til at være omkring os, forandrer sig. Altså alt forandrer sig drastisk, fordi lige pludselig så skal vi have veje til at forbinde det hele. Vi skal have infrastruktur til at fylde bilen op. Vi skal have noget bagvedliggende infrastruktur, som fylder tankstationen op med olie, som bliver hentet ud i havet osv. osv. Og pludselig så er der krige rundt omkring i verden, som handler om det, der får bilen til at køre. Altså hver eneste ting, vi tager i brug, har en forhåbning indbygget, altså noget, vi gerne vil opnå, og samtidig har det altid en eller anden konsekvens, som vi ikke helt kan forudse, når vi tager hul på den. Og det er i virkeligheden det, det handler om, når vi snakker om Marshall McLuhan. Der er en sætning, som han er blevet tilskrevet, men som faktisk ikke kommer fra ham, men som kommer som en form for summation af hans tanker, og det er, først skaber vi vores værktøjer, siden skaber værktøjerne os. Det var en samarbejdspartner til Marshall McLuhan, som opfandt sætningen, og han var ikke selv så kendt. Så i hans omtale af Marshall McLuhan brugte han den sætning, og senere blev den så påklistret Marshall McLuhan, og man tror fejlagtigt, det er ham, der har sagt det. Og det leder direkte ned til, hvorfor jeg valgte at lave det her store skift. Fordi når du kigger på den her, så er det mit værktøj.
Den har jeg ikke skabt, men jeg har valgt den, fordi jeg tænker, det er den, der bedst understøtter det, jeg laver. Det har det været de sidste 15 år, så hvorfor skulle det ikke være det nu? Men så bare det begyndte at gå op for mig, at der var blevet truffet en masse valg, og at det, den her er ikke bare et værktøj, jeg har valgt, men også et værktøj, der virkelig skaber min hverdag. Så hvis jeg nu skal opsummere, hvorfor at jeg siger farvel til Mac med den her, som den sidste, nemlig MacBook Pro'en i 16-udgaven, så er det meget banalt. Der er nogle ting omkring den, som er, som det er. Der har været sådan et dårligt tastatur, som jeg fik skiftet. Det var noget, Apple først ikke ville erkende. Det var sådan en lidt træls omgang, hvor Apple sagde, nej, det er et fint tastatur, vi har sat i den osv. Og det var det ikke. Det var et tastatur, der havde fejl. Og pludselig så begyndte tasterne også at hænge på mit. På det tidspunkt, hvor tasterne begyndte at hænge på mit, der havde der heldigvis været så meget ballade, så Apple var blevet tvunget til at gennemføre et tastaturskifteprogram. Jeg afleverede den, for jeg havde ikke noget valg. Og så fik jeg den tilbage 6 hverdage efter, og så var der blevet skiftet tastatur. Og det var så det. Det var en lidt træls historie. Egentlig gjorde mig ikke bedre venner med den her MacBook Pro, men det, der i virkeligheden gjorde mig rigtig meget uvenner med den, det var de her USB-C-porte. Hvor MacBook Pro'en altid har haft rigtig mange forskellige porte, og rigtig mange tilgange, så valgte man med den der MacBook Pro 16 at sige, jamen, USB-C, det er fremtiden. Så der skal kun være USB-C. Der er aldrig én ting, der er fremtiden. Det er meget, meget sikkert, og det er meget, meget banalt. Og en anden ting, det er, i hvert fald ikke fortiden. Og det er lige så vigtigt. Jeg har skuffer fyldt med de her projektdiske, hvor der ligger en terabyte, eller to, eller tre, eller fire, med videoprojekter på. Og der er ikke nogen af dem her, som har USB-C, medmindre jeg køber et kabel og ændrer det. Det koster penge. Alle de nye diske, jeg køber, dem sørger jeg for at købe med USB-C. Men når jeg står og skal købe de her, så er der et mikroskopisk udvalg. Der er masser med USB af forskellige arter. Men de hurtige USB-C, der findes ikke ret mange forskellige. Og det er stadig ikke en sikker hyldevare, nu 4 år efter, at Apple sagde, at det var fremtiden. I gamle dage, der var der indbygget en kortlæser i MacBook Pro'en, og det var en fantastisk ting. Og prøv at høre, det er helt logisk. Det er en computer, der bliver brugt af folk, der laver video, der laver musik, som laver fastbilleder. Det skal der være. Det her, det er en af de utallige kortlæser, jeg har købt gennem tiden, som erstatning for, at Apple valgte ikke at have det længere. Og fordi det er tredje parts ting, så er der ikke nogen garanti, og man kan aldrig være sikker på, at det virker. Det her, det er en anden af de kortlæsere, som jeg har haft 2 af, som heller ikke har fungeret særlig godt. Jeg tror, du kan begynde at se et mønster. For eksempel er USB stadigvæk noget, jeg virkelig, virkelig har brug for. Derfor har jeg den her converter. Og på trods af, at Apple er sikker på, at USB-C er fremtiden, så kan jeg så meddele, at de tusindvis af projekter, som der står rundt omkring, der hvor man kommer for at holde foredrag, eller for at undervise, eller for at holde oplæg, de kører stadigvæk HDMI. Så man bliver også nødt til at have sådan en her. Og det her, det er for en af de få, som er Apple-udviklet, og til gengæld vanvittigt dyr. Netværksstik er heller ikke blevet USB-C endnu rundt omkring. Og kommer det til at ske? Næppe. Så derfor har man også brug for sådan en her. Og sidst, men ikke mindst, så har man brug for sådan en all-round box som den her, som kan forskelligt. Men problemet med all-round-boksen, det er, at det her, det er måske den fjerde all-round-boks, jeg har nu. Ja, fjerde. Og det er den første, der har virket mere end en måned. Jeg tror, jeg gav... Kan det passe? Jeg kan ikke huske, hvad jeg gav for den her. Det var mange penge. Så fordi Apple skal have det her lækre, smooth, tynde look, så har vi altså i min taske i dag dem her. Fordi det er det, der skal til, når den der smukke italienske model skal ud og leve i virkeligheden og forbindes med alt andet. På trods af, at Apple har sagt, at fremtiden er USB-C, så er der altså ufattelig få, som har opdaget det. Og der er sket uendeligt lidt. Og det der roderi, det er hovedårsagen til, at skifte. Hvis du nu har spolet hen over den lange, lange intro, så er jeg glad for at se dig til unboxningen. Lad os se at komme i gang. For det første, computer har jo sådan
forskellige funktioner, funktionaliteter, målgrupper. Og målgruppen for den her er helt hardcore folk, som skaber ting. Det fokus kan jeg utrolig godt lide. Det fokus var oprindeligt det, som Apple havde med MacBook Pro'en, og jeg håber, at det er det fokus, som Asus bliver ved med at have med den her serie af computere. Nu er det jo ligesom juleaften i virkeligheden. Jeg er spændt som en flitsbue på det her. Jeg er simpelthen så spændt. Det er en Asus ZenBook Pro Duo. Og Duo, det skal vi komme tilbage til, hvorfor den hedder det. Men det er måske det frækkeste, som jeg har set inden for computerudvikling i en da noget tid. Skal vi starte med det kedelige? Der er et lille mærke der. Rigtig, rigtig fint. Ja. Det er kabler, ledninger og strømforsyning. Og noget af det bedste, der er sket i den nyere historie for sådan nogle folk, der godt kan lide at pakke ting op som mig, det er jo, at med de nye typer batterier, så skal man ikke sidde og vente i 24 timer på, at ens ting skal lades fuldstændig op, fordi ellers så kommer man til at udlægge batteriet. Nu vi snakker unboxing. Det er altså en meget, meget pæn indpakning, de har lavet. Nu det store øjeblik. Prøv lige, altså, bemærkede du, hvad der skete med kassen? Så løfter computeren sig op og gør sig lækker. Det her er en af de ting, som i hvert fald er interessant i forhold til de ting, jeg laver. En pen, som giver nogle funktionaliteter, som jeg skal til at prøve at udforske. I gamle dage klippede jeg altid på pen. Men det har jeg ikke gjort i mange år. Og jeg ved ikke, det er ikke rigtig savnet det. Hvad er det? En ting. Måske til at løfte den. Det tror jeg, det er. Jeg tror simpelthen, det er sådan en lille en, man kan lægge nedenunder, så man lige løfter den lidt. Så fik vi lige ryddet lidt op. Ja. Kan ikke rigtig. Jo, den er tungere. Asus'en er tungere end MacBook Pro'en. Jeg ved ikke præcis, hvor meget, men nok til, man kan mærke forskellen. Ja. Det er altså spændende, ikke? En anden ting, man også har vendet sig til ret hurtigt, ikke? En ting er det der med, at ting kommer opladt. Men en anden ting, det er det der med, at ting bare tænder sådan her. Og det er også helt klart min forventning til den her Asus. En af de ting, som Asus'en gør, som jeg synes er interessant, og som jeg ikke helt kan overskue konsekvenserne af, Apple ikke gør, men det er, at de har løftet den en lille smule, sådan at der er bedre mulighed for indsug og den slags nede i bunden, som virkelig kan flytte noget luft igennem. Og det sidste, man gider i verden, det er jo en processor, der bliver begrænset for ikke at komme til at blive for varm. Og det er der en del af i disse tider. Nu kommer vi til det. Det er dele med spændende. Det her, det er forhåbentlig min nærmeste ven de næste 2,5-3 år. Det er lækkert. Jeg ved ikke, om du kunne se det. Men den løfter sig simpelthen på samme måde, som da den kom ud af kassen, så løfter den lige det hele op. Og her er så en forklaring. Det område, der er heroppe, det hedder ScreenPad Plus. Ej, altså, prøv at høre. Straight up. Der er et eller andet helt vildt space over den. Der er sådan noget
Der er noget fremtid. Der er også noget fortid, og der er noget... Det er vildt. Alle funktionstaster er rigtige taster. Alle de almindelige taster, man kender, er almindelige taster. Og så er der så det her område, som er sådan en form for pegefelt og numerisk tastatur samtidig. Så er der det her felt, som er en 4K-skærm, og den her, som er en 4K-skærm. Og de to skærme arbejder sammen og kan bruges på forskellige måder. Så det er altså ikke ligesom den der aktive bar på MacBook Pro'en, som ligesom er defineret af Apple, hvad den skal bruges til. Det her, det er det screen real estate, der er. Helt lavpraktisk, ikke? De her taster, de føles fuldstændig, som de skal. Sådan en helt fin tastaturgang, hvor det er stramt, så man kan mærke, okay, jeg har trykket på den her tast, og samtidig så føles det sådan blødt og rart og eftergivende. Det er svært at forklare, men det er virkelig en fornemmelse af, at der er nogle kræfter her. Og skal vi lige lave PC-testen? Ikke noget, der giver sig. Der er intet, der giver sig her. Og skal man lige kigge rundt, så er der et dejligt stor køling her. Der er USB, der er HDMI, der er strøm ind. Og hvis vi tager den anden side, så er der en USB mere. Så er der et lydstik, og så er der et USB-C-stik. Hvilket betyder, at alle de mange dongler, jeg har til min Mac, kan jeg bruge sådan den her. Tommel op, penge sparet. Nå, lad os se at komme i gang. Lad os få trykket på start. Okay. Glem, hvad jeg sagde med, at ting kommer opladt på forhånd, og man ikke skal lade dem. Den skal have et strømstik i første gang, og så skal den lades 3 timer. Kan man da næsten ikke være bekendt, vel? Jeg skal vel ikke lade den 3 timer, før jeg bruger den? Det har ikke været rigtigt. Den vågner. Ja, nej, var jeg spændt. Hi there. I'm Cortana, and I'm here to help. And if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen. Jeg havde fuldstændig glemt, at der er så meget opsætning altid. Oh. Næh. Det er også en ting, som jeg virkelig har undret mig over, at Mac ikke har arbejdet mere med. Det er det at kunne betjene computeren direkte på skærmen. Altså, det er så logisk, at det er en god måde at arbejde på. Jeg synes umiddelbart, at det her virker som en total solid ting. En af de ting, som jeg blev spurgt om jeg ville tjekke, det var, hvor reaktivt er det her touchpad-område. Og det må man bare sige, det er min umiddelbare oplevelse, det er, at det reagerer fuldstændig, som jeg er vant til. Det virker rigtig, rigtig solidt og rigtig fedt, og jeg tror det der med at kunne bruge skærmen, altså kunne betjene computeren via skærmen på en eller anden måde, jeg undrer mig over, at Apple ikke vil have det. Der er så mange PC'er, som bruger det, også de billige modeller. Og det er bare en super fin måde at hurtigt kunne betjene nogle ting på. En af de ting, jeg glæder mig til at prøve at udforske, og det kan jo lyde helt vanvittigt, at man har lyst til at udforske det, men jeg glæder mig virkelig meget til at begynde at udforske nogle af de her Windows-værktøjer, som der er. For eksempel har jeg hørt en del godt om OneNote. Jeg skal lige vende mig til, at trackpadden sidder et andet sted. Jeg synes helt overordnet, altså bare den umiddelbare fornemmelse af det her, er virkelig solid håndværk, solid maskine. Super lækker. To farvejusterede skærme, 4K, en Intel i9-processor, som der virkelig er nogle muskler i, og ellers altså en oplevelse af, at ting jo bare fuldstændig glider. Det reagerer hurtigt, det reagerer kontant. Jeg kan godt lide det. Jeg kan virkelig godt lide det. Nå, pennen kan jeg simpelthen ikke finde ud af at bruge. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det er, jeg gør med den. Jeg kan se, at den gør noget, men den virker ikke. Eller, jeg kan ikke få den til at virke.
Jeg kan bruge trackpadden. Jeg kan bruge mine fingre på skærmen. Det virker. Og det bliver jo nok verdens mest grisede skærm, fordi man hele tiden fedter rundt med den. Men altså, prøv at høre. Der er masser af lys i den, så jeg tror ikke, det er det, man kommer til at kigge på. Det føles lidt som om, man sidder over for sådan et bæst, ikke? Der er sådan virkelig... der er virkelig sådan noget bæst over den. Den er tung, men også solid. Og jeg kan virkelig godt lide det der med, at den løfter sig. Altså, en af årsagerne til, at den løfter sig, er selvfølgelig fordi, at den skal kunne sørge for, at der er luftgennemstrømning nedenunder, så den kan køle effektivt. Jeg kan simpelthen mærke hele den der tech-glæde, som jeg har savnet. Og det er jo bare dumt, men det har jeg. Jeg har virkelig savnet den hos Apple. Formodentlig også, fordi jeg på en eller anden måde har været så længe i det økosystem, så hvad skulle de næsten gøre? Men hele den tech-glæde, der er et eller andet fedt her. Det er en mærkværdig oplevelse. Jeg glæder mig helt vildt til at få den færdig installeret og få den installeret med noget editeringssoftware og begynde at prøve at teste den. Og den test skal nok komme her på kanalen. Noget andet af det, du kan forvente her på kanalen omkring det her skift fra Apple-platformen til Windows, det er, at der skal bygges nogle computer. Der skal bygges en computer, som er stationær, som der kan klippes på. Og der skal bygges en computer, som er rack-monteret, som der kan livestreame og som har det som speciale. Og de to computer builds, de to computerbyggerier, kommer selvfølgelig også til at blive dokumenteret. Udover det, så er næste video, du kan forvente, der handler om det her emne, det kommer til at være en decideret test omkring videoredigering på den her Asus ZenBook Duo Pro. Hvis du kunne lide den her video, så giv den et thumbs up. Det betyder virkelig en stor forskel. Du må gerne skrive en kommentar hernede, stil mig et spørgsmål eller sig, hvad du mener. Hvis du gerne vil følge med, så husk at abonnere og tryk på den lille klokke, sådan at du er nede i altid at få besked. Så kommer du ikke til at gå glip af nogen af de videoer, som der kommer omkring skiftet fra Apple-platformen til Windows-platformen. Der er meget god spas på vej. Tak fordi du kiggede med. Til vi ses igen. Ha' det godt.